imponerende, kammerat. Skal der have et billede af dig med solbriller på, Henning? Nej, vi mangler lige til vi mangler GPS. Der er mange, der siger, at du er i dårlig form i øjeblikket. Har du nogen kommentarer til det? Det er sikkert rigtigt. Ja. Fuck, den altid passer altid. Det er det. God tur. Ja. Som sagt, der er mange, der siger, at du er i dårlig form i øjeblikket. Har du nogen kommentarer til det? Heller ikke. Nu bliver jeg sgu sur.